Her ved den berømte slotsruin ved Kalvevi Slot, der finder vi en af de mest utrolige historier fra gammel tid. Men det er også en historie, der trækker trådet helt op til vores egen tid og den verdensberømte forfatter J.R.R. Tolkien. For skal man finde et symbol på den danske kongemagt nogle steder, så er det faktisk lige præcis her, vi har et rigtig, rigtig godt eksempel. Så jeg håber, I vil med mig ud og opdage den her utrolige historie. Her ved Kalvevi Slot, der finder vi historien om den danske kongemagts kamp for at opnå endelig magt over hele Danmark. Vi er i slutningen af 1200-tallet, og den berømte og berygtede Marsk Stig, han har ført krigshære ud over hele Aarhusbugten og det østlige Jylland. Nu er krigen slut, men Erik Menved, den danske konge, han bliver simpelthen nødt til at sikre sig, at jyderne ikke laver flere oprør herover i det østjyske. Og derfor så opfører han en hel række af borge langs den østjyske kyst. Det er borge, som bliver kaldt for rædselsborge. Fordi inde i de her borge, der bliver jydernes sidste frihedstrang og deres oprør altså knækket af de sjællandske konger. Og derved der kommer Kalvevi Slotsruin til at stå som symbol på den danske kongemagt. En dansk kongemagt, som er en af verdens ældste kongedømmer. Vi har et af verdens ældste bannere, vores Dannebrog-flag. Og derudover så har vi altså også en historie om de danske konger, der strækker sig stort set fra jernalderen i 400-500-tallet og hele vejen op til vores allesammens berømte dronning Margrethe. Og dronning Margrethe, hun er faktisk næste led i denne her historie. Så prøv at komme med. Den verdensberømte forfatter J.R.R. Tolkien, han brugte faktisk hele sit forskningsmæssige liv som lingvist ved Oxford Universitet på at forske i Jyllands og Sjællands ældste historie og deres kongeslægter. Han blev faktisk så fascineret af de danske kongeslægter kaldet Skjoldungeslægten, at han brugte store dele af deres historie som ramme for hans berømte fortællinger Hobbitten og Ringenes Herre. Og derfor så er det her et ret spændende sted, fordi efter Tolkien han havde skrevet sine bøger, hvor man kunne se, at han havde været så inspireret af Danmarks konger og dronninger, der blev han faktisk selv kontaktet. For det viste sig, at de danske konger og dronninger, de var lige så inspireret af ham, som han havde været af dem. Få år før sin død, der modtager Tolkien et brev fra en ung prinsesse, og det er ingen anden end vores egen dronning Margrethe, som på det her tidspunkt er ung og studerer i udlandet. Hun har læst Tolkiens bøger, og hun er så fascineret over det univers, han har skabt, at hun simpelthen har sendt ham en række skitser, som hun har tegnet, efter hun havde læst hans bog. Tolkien han bliver så forelsket i de skitser, så han efterlader til sin søn ordet om, at hvis de nogensinde skal illustreres, så skal de være med i hans bog. Og derfor i 1977, der ender det faktisk med, at dronning Margrethes skitser, de ender som officielle illustrationer i Ringenes Herre. Og det fortæller altså en utrolig historie om, at Tolkien var dybt forelsket og fascineret af de danske kongeslægter, så viste sig altså, at kærligheden og fascinationen den blev gengældt fra de danske kongeslægter og tilbage til Tolkien.